I den her video der vil jeg vise, hvordan vi laver en indtagning i halvpatent, som hælder til højre. Og når jeg laver den her indtagning i halvpatent, så tager jeg altså to masker ind, fordi så bibeholder vi vores en ret, en vrang, en ret halvpatent mønster. Men det første, vi skal gøre, det er, at vi lige skal forberede maskerne, fordi at når vi strikker halvpatent, så strikker vi jo i masken under. Så den maske, den vil jeg gerne lige have op på pinden. Så jeg går altså ind i masken under, bagfra, sådan her. Og så flytter jeg lige min vrangmaske her, hvor jeg går ind i den, ligesom hvis jeg skulle strikke en vrang, altså jeg flytter den bare over her. Og så går jeg ind i den næste retmaske her, i masken under, som er den, jeg skal strikke i, bagfra også. Så flytter jeg altså de tre masker tilbage til venstre pind. Sådan der. Så sidder maskerne på venstre pind med den maske, som jeg faktisk skal strikke i. Og så vil jeg lave en indtagning, der hælder til højre. Og det gør jeg altså ved at strikke to masker ret sammen. Så det er altså vrangmasken her og retmasken her, der ligger her, sådan ligesom den ligger med omslag. Så jeg går ind i vrangmasken og retmasken her, der ligger som sådan en dobbeltmaske. Og strikker dem ret sammen. Så flytter jeg den lige hen på min venstre pind. Sådan der. Og så trækker jeg denne her retmaske, som også ligger, ligesom den ligger med omslag, som sådan en dobbeltmaske her. Og den trækker jeg over den maske, jeg lige har strikket. Sådan der. Og så fører jeg den tilbage på højre pind, og så strammer jeg lige en gang her. Så har jeg altså lavet en indtagning, der hælder til højre.